I lige måde, Pia. Hvor er I henne i verden? Okay. Er det varmt nede ved jer? Ja, her ved Frederikshavn. Det der er overskyet og halvkoldt. Ja, selvfølgelig. Det gør det sikkert, når du kommer derind af. Jeg går lige ind og høre med... Jeg får et kort. Prøv det her, den er død. Du kan ikke kravle op i, når du ligger nu. Hvad er det? Den er død. Er det en krebs eller hvad? Og en lille bitte en. Er det ikke fedt? Jo. Jeg kan jo lige godt det, men det må I selv bestemme. Kæft, det skal ikke her. Du må sagtens. Flad. Det var bare en sten, der er sleven. En sten? Ja, må det ikke? Men det er ikke mærkeligt, ikke? Du skal gå med. Hvad med den nu? Ej, det er noget fra musling af. Men det er lidt underligt nu. Mhm. Jamen, så har du mange halve timers venten. Ja, Ja. ja. Så nogle af dem der, de skal bare køres herfra af, og så skal de ned over. Så kører vi en tur sådan på en time 4, så skal de læse sammen på Grønlund Slot. Nå, skal en Grønlund Slot? Ja, ja, ja. Jamen, det er jo ret festligt. Ja. Og Jonas, ikke ind. Jeg har lige lavet et samarbejde med Grønlund Slot nu. Nå. Jeg kører en reklamefilm ned fra dem her, og det kører jeg så samarbejde med dem. Ja. Der er det ikke film. Der er 4 dygtige skrivere. Var det det? Jeg har fundet de pæneste af dem. Har du det? Og herinde kan man også se. Ja. Jamen, det er den pæneste. Er det det? Det synes jeg i hvert fald. Er det det? Kan du ikke se det? Ting, hva'? Der er også en drage. Hvor en drage? Hvor er dragen henne? Frø. Nå, det er der så også, ja. Der er også nogle skildpadder og nogle frø og nogle fugle. Hvor har du skildpadden henne der? Okay. Hvad skulle man sige? Tag billeder, så man videofilmer. Okay. Det virker sgu da ikke. Hvordan må det virker? Ja, det fungerer.
Hvad er det for nogle dyr? Emu. Hvad er en emu? Emu. Det smager godt. Ja. Vi har sådan smagt det. Det er noget rødt kød. Prøv at tage det. Prøv at tage det. Jeg har fået en fugle. En kæmpe fugle. Ja, det er vel egentlig en orknude, er det ikke? Hvad er det, mor? Ja.